Jeg har det her planterest-tip. Vi kender alle sammen bladene fra spidskålene, bladene fra blomkålene, så yderbladene er alt, som vi rent faktisk ikke tænker. Det ser ikke visuelt pænt ud. Jeg har ikke lyst til at bruge det. I stedet for at smide det i skraldespanden, så skyller jeg det, og så masserer jeg det med groft salt, og så lader jeg det simpelthen fermentere. Og det gør jeg med alle ting. Det er også toppen af purløget, bunden af purløget, det er agurkeenderne. Dem sætter jeg simpelthen over at fermentere, og så laver det, der i folketal hedder en kimchi. Der er ikke særlig mange danskere, der spiser kimchi, men det vi godt kan lide at spise i Danmark, det er faktisk chilisauce. Her der har jeg lavet en hot sauce, hvor jeg har brugt alle agurkeenderne. I stedet for at smide agurken ud, der er simpelthen pureret agurken her ud i, og lavet det stå og fermentere. Så har jeg tilsat worcestersauce, engelsk sauce, som vi kender det, og så er kommet et par enkelte kryddernelliker i, som en habanero, og så er det egentlig bare stået og trukket i rigtig, rigtig lang tid. Det har trukket cirka en uges tid. Det har fået lov til at gære færdigt, og det produkt, jeg så har, det er, at jeg har en meget, meget rig, dyb chilisauce. Så i stedet for at købe en chilisauce, så har jeg simpelthen skabt min egen chilisauce af noget, jeg måske ville have smidt i skraldespanden i stedet for. Så spar pengene. Tænk kreativt. Og tænk økonomisk, og tænk bæredygtigt.